Uddannelse er en vigtig del i samfundet. Venstre-regeringen ønsker at spare 10 milliarder kroner på uddannelsessystemet, men vi protesterer, og det samme gør de unge. Vi mener, at hver gang vi tager penge fra uddannelsessystemet, så saver vi i den gren, som de unge sidder på. De unge er vores fremtid, så vær med til at gøre vores fremtid endnu bedre. Uddannelse fylder en hel del for mange mennesker. Det skal være med til at lave en viden om vores omverden og vores medmennesker. Vi mener, at alle mennesker er født lige. Uanset hudfarve, religion eller baggrund. Vi er alle i samme bås. Så lad os hjælpe dem, vi kan. I stedet for at betragte dem som asylansøgere, der bare skal sidde og vente på at blive dansk statsborger. Så lad os betragte dem som danskere. Få dem ud i uddannelsessystemet og på arbejdsmarkedet. Det er mennesker, der har brug for hjælp. og selvfølgelig er de mennesker som os. Børns baggrund må ikke afgøre deres fremtid. De sårbare mennesker i samfundet skal have de samme muligheder som os andre. Så lad os bryde den negative sociale arv. Vi har alle lov til vores frihed. Vi prøver derfor at gøre en forskel, og vi vil have dig med. Vi skal tænke på vores fremtid. Vi danskere skal gå forrest og vise de andre lande, at det kan lade sig gøre at blive helt fri for kul og olie. Så lad os gå sammen og skabe den verden, som alle vil leve i. Det handler om mennesker. But I'll try to understand.